Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. Det her det er part 2 af, at jeg skal prøve at optjene point på VM. Hvis I ikke har set part 1, så kan I lige gå op og trykke her i kortene og se den, inden I ser den her video. Men ellers, lad os bare komme i gang. Jeg er hoppet i badetøjet og badeskjorten, og nu er jeg klar til at prøve kanoslisken helt alene. Det bliver spændende. Jeg er lidt nervøs, men vi prøver. 1, 2, 3, 2. Min skjorte er blevet lidt våd, men det var faktisk slet ikke så slemt, som jeg havde regnet med. Jeg fik padlet ind og rundt om den gule bøje og fik 80 point. Nu går jeg ind og skifter. Vi er gået videre fra kanoslisken og over til himmelstien, som er heromme bag ved mig. Og nu skal jeg prøve at se, om jeg kan få nogle point på den. Kom med. Vi har ikke haft nogen, der er alene og kommet over 30 point. Nej. Bare lige så. Jeg altså prøver så langt jeg kan, men jeg tror ikke, jeg når mere end 30. Måske kun 10. Jeg synes, der er langt op allerede. Nå. Ej, jeg kan jo ikke engang... jeg kan ikke engang komme op på den her. Det kommer til at blive godt. Gode 10 minutter. Jeg tror godt, jeg kan lave 30 point. Jeg tror ikke, jeg kan lave mere end det. Men jeg tror godt, jeg kan lave koala på den her. Ja, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke mere end det her, tror jeg. Nu kravler jeg ned igen. 30 point! Så har jeg fået 30 point i himmelstien. Og nu går vi lige over på den anden side, hvor der er nogle andre stier, vi skal prøve. Det, vi skal her, det er, at... vi har sådan et papir her, og helt derop, der sidder der en seddel, hvor jeg kan se, hvor de her papirklips, de er lagt. Og enten så bliver de lagt vandret eller lodret på den her, i en af de her felter. Så skal jeg placere 18 af dem her, kun ud fra hukommelse. Og alle fra patruljen må kun gå derop én gang, så jeg har én tur til at huske 18 klips. Jeg har fået en børnehjelm på, fordi mit hoved var for lille til de store hjelme. Ja, tak. Åh, det er svært. Ej, det er jo svært nok bare at komme herop. Hvis jeg falder ned, så mister vi vores eneste chance. Jeg har slet ikke armkræfter nok til det her. I'm stuck. Jeg tror, jeg er nødt til at bare give op. Jeg kan ikke komme derop. Altså... Jeg blev besejret af en stige. Så er det rent gætværk nu. Jeg troede slet ikke, det ville være så hårdt. Det var helt sindssygt. Det er rent gætteri, det her. Altså, jeg aner ikke noget. Jeg har ikke været deroppe. Så jeg må bare lægge de her, og så håbe på, at jeg rammer bare lidt af dem rigtigt. Er det det, vi skal prøve at gå med? Du har fået 40 point. 40 point? Ja. Woohoo! 40 point for ikke at være oppe i toppen. Det er den kvindelige intuition, der spiller ind igen. Den er god. Jeg ved ikke, hvad vi skal nu. Så vi skal med en bus nu til nogle andre poster. Så er vi igen i gang med dagsopgaverne, fordi vi har en rigtig lang togtur denne gang. Og det er noter fra laboratoriet på streng A. De her gule kanter, som er markeret, det tror jeg godt kunne være en frimurkode. Så den prøver jeg lige at finde på min telefon. Så tænker jeg bare, at man skal sådan tage det i rækkerne. Det første vi har er et G og et T. No. Gravitoniet. Fedt. Så står der her ved den her lille ligning. Stort potentiale. Vi må kunne give noget. Masser af energi. Hvad skal vi finde på? Så er det sådan et pustespil måske. Det må være den der skal være over den, og så den der skal være over den.
den kommer til at være den der, så det kommer til at være U. Så H2 skal til U. Og hvad skal M så forbindes med? Hvor er M henne? Så det må være den yderste. Det må være Y. Så M skal forbindes med Y. Okay, så er der nogle forsøg her. Hvis jeg hælder rød ned i grøn og varmer den, så bliver den spørgsmålstegn. Men der er også forskellige... Nå, der er forskellige flammefarver. Så den fjerner blå, fordi flammen er blå. Så den må fjerne gul, fordi flammen er gul. Så er der blå tilbage. Så bliver de blandet, så bliver den lilla. Så skriver vi lilla her. Jeg mangler stadig den dernede. Det ved jeg ikke. Det giver op. Vi er ankommet til det farlige kodemonster. Jeg kalder ham Freddy. Freddy kodemonster. Og inde i Freddy er der en masse koder. Jeg skal ligesom løse nogle koder. Så kommer han med nogle nye koder. Så skal jeg løse dem. Så kommer han med nogle nye koder. Og så fortsætter det ligesom ind til Freddy er helt løst op. Så skal vi starte med at kigge på Freddy her. Man kan godt bare pille tænderne. Nå, der er tal på, så tror jeg godt. Og der står 3 der, og så er der sådan nogle streger. Og der står 8 her, og der står 4 der. Og så skal jeg ligesom, tror jeg, jeg skal prøve at få pilene til at pege nogle steder hen. Sådan der måske. Så der står 8, 3, 4. Der var også noget inde i hans næse. Der står 7, 4, 3. Og jeg kan se, at der er tal heroppe. På den her. Det er der ikke på den anden. Men det er der på den her. Så skal jeg vel bare prøve koderne på nogle af de her låse. Kunne det ikke være? Yes! Det virkede i hvert fald. Det var næsen. Sådan. Okay. Vi er officielt inde i Freddy. Vores gode ven. 4. Ja. Okay. Der er nogle ansigter på ham her. Okay, der er forskellige veje. Øjnene vender. Er det måske, hvad det øje der kan? Hvis jeg lige prøver at stille det her over. Så skal jeg starte med at lave den vej der. Så er det 4, og så opad. 4, 6, 8, 2. Så prøver vi det. Sådan. Bum, tikke bum, tikke bum. Hold da op. Det er nogle romertal. Romertal, side 23. Her står det. D500. Og det er 50, men det er så minus 10. Så det er 40. Prøver vi at tage over. 600. Ja tak. Okay. 4. Altså måske jeg skulle have taget det i rækkefølge. Men nu tog jeg den i midten først. Jeg føler bare, man snyder, når man tager en labyrint indenfra. Og det føler jeg virkelig sådan barndomssnyd. 9. Det var ikke rigtigt. Prøv den her. Heller ikke den. Var der en herovre? Yes, det var der. Somme ikke. Det var da ærgerligt. Nu er der en række, fordi vi skal finde. Ja. Altså nu ser jeg bare 5, 4, 9 virket herovre. Nå. Whoopsies. Det vidste jeg også godt. Jeg prøvede bare at drille dig. Jeg synes, det var ville give lidt mere spænding, hvis jeg lige manglede en pose. Så vi har tænder her. Det fatter jeg intet af. Til gengæld er der en frimorkode. Den kan jeg godt løse. Jeg kunne godt forestille mig, at der skulle stå fri konkurrence i fri fantasi. Det passer. So far. Væbner og mester skal bare rig. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det til. Så de hele tænder er streger. Prik, prik. Streg, streg, streg. 9. Way! Så nu fik jeg den her ud. Kan den lægges ind over den her? Og så er det måske de bogstaver, jeg skal bruge. Like this. F, I, R, E, 4, R, E, 3. Så prøver vi det. Og 3. Boom. Freddy er løst. Tror jeg. Den er løst. Så får vi 100 point, jo. Yes! Woohoo! 100 point! Jeg ved ikke, jeg har brændt min hjerne af på Freddy. Jeg kan slet ikke mere nu. Nu skal vi se, om vi kan nå en sidste post. Jeg ved ikke, hvor klokken er. Skal vi kigge? Okay, vi har en halv time. Det kan vi godt. Vi skal videre til en ny post nu. På den post skal du vise, hvor god du er.
til at være en popstar. Så du skal ud med din mimik og din energi og lip-synke til en valgfri sang. Okay, fedt nok. Ja. Ja, ja. Så skal vi jo så finde en sang, som ikke får copyright på vores YouTube-kanal. Jeg har læst, man skulle have udklædning på, når man var ja, her. Ja, det skal du. Ja, så... Okay. Og op til 10 point for, hvis hele patruljen deltager. Og det er jo så kun dig, så... Yes, man! Ja! Yeah! Okay, så skal jeg lige have mit kostume på. Så laver vi bare Britt Bendiksen. Og så har jeg øreringen med os. Jeg går lige herop. Det er lidt sådan mere sceneagtigt. Mm. See ya. Og så kommer næste nummer. Vi var vilde med din energi og vilde med din lip-sync. Det var perfekt. Det var næsten, jeg tror faktisk, det kom deroppe. Det var fedt. Tak, tak. Wow-faktoren, det var bare wow. Det var fantastisk. Og alle deltagere var på scenen. Det var også fedt. Det er dejligt at se, at det hold kan holde sammen. Mm. Tak, tak. Ja, det var lige udklædning og trække lidt noget. Ja. Jamen, det var også, vi havde glemt min bøllehat. Ja. Ellers havde den været der. Ja. Det var godt, det var så godt. 95. Yes! Flot. 95! Let's go. Kan vi nå mere i dag? Det tror jeg ikke. Så er vi kommet tilbage efter en lang, men virkelig sjov dag rundt på poster på væbnermesterskabet. Og jeg fik i alt 528 point. Woohoo! Jeg ved, om det er nok til at vinde. Det tror jeg ikke helt der. Men det var i hvert fald mega sjovt. Hvis I synes, det var sjovt at se med, så kan I lige smide den her video et like. Og hvis I ikke allerede gør det, så kan I lige gå ned og trykke på abonner, og tryk også lige på klokken, så får I notifikationer hver gang, vi poster en ny video. Og hvis I kunne tænke jer at se en af de andre VM-videoer, vi har lavet, så kan I klikke lige her.